Nu kommer... Ja, nu kommer den længe ventede filmatisering af Margit Vibys store teatersucces, Morskab. En festlig og charmerende gyserfarse med vittig spænding og dejligt humør. Altså, jeg bliver sgu snart så rasende, så jeg kunne have lyst til at rejse mig op. Det var chefen. Nå ja, hvad så? Han var en skirret. Freddy. Så ingen panik, vel? Ingen panik. Han må tænkes. Jeg gør, som jeg siger, det her, det er noget, der kræver hjerne, forstår du? Det er godt, vi har dig, skat. Det er jo sådan noget, man ikke bryder sig om at sige selv, ikke? Jeg har ikke noget imod renlighed, men bagvaskes, det skal Freddy ikke. Min mand er ikke nogen slapsvans. Min mand er svagelig. Doktoren har selv sagt, at han aldrig set det værre tilfælde af simulering. Det han sagt. Det er ham. Det er ham, jeg så den aften, Markstrand blev myrdet. 176 høj, mørkt hår, strivetøj og rødt slips. Ja, jeg løb på ham ned på den ved 11-tiden. Det har de ikke sagt før. Jamen, der er ingen, der har spurgt mig. Det har været unødvendigt. Deres mål løber som en vandhane. Ligesom din næse. Hvis jeg var dem, ville jeg ikke ulejle i politiet mere med den slags tåbeligheder. Nej, det er de sikkert ret i. Jeg glæder mig. Men jeg gør nok alligevel. Se Margit Vibby i sit livs rolle. Og mød en perlekæde af Danmarks populæreste lystspilkræfter. Ole Manti. Ulf Pilgaard. Søren Elum Jensen. Kirsten Walter. Preben Nergård. Carl Stegger. Og Buster Larsen i en film af Bent Christensen. Jeg er lige i løvens hule. Nå, den var ikke så sjov, måske. Se hele Danmarks Margit Vibby i sæsonens store lystspil, Bent Christensens nyeste pletskud, Morskab, som kommer her i teatret.